Velkommen til Lokalhistorisk TV i anledning af Hirtshals 100-års byjubilæum. Hele året 2019 fejres 100-års jubilæet i Hirtshals med et væld af fester, events, arrangementer og aktiviteter, alt sammen under sloganet Hirtshals by og havn i naturens favn. For at finde ud af, hvordan Hirtshals er opstået og har udviklet sig, har vi været på Lokalhistorisk Arkiv, som er i besiddelse af mange film, lange såvel som korte. Vi har udvalgt en hel del af disse lokalhistoriske film og bringer dem her på kanalen i 2019. Hver søndag kl. 19.00 og med genudsendelse den følgende tirsdag kl. 19.00, hver gang mellem 30 og 60 minutter. Selvom det er Hirtshals by, der fejrer 100-års jubilæum, vil mange af filmene naturligvis indeholde optagelser fra den havn, som byen er opvokset sammen med. Hvad ellers? Dagens film varer ca. 20 minutter. Det er en turistreklamefilm fra 1990. Vi får et indblik i, hvad Hirtshals og omegn byder på, og med fokus på vores flotte natur, den barske kyst og den spændende havn, kommer vi vidt omkring. Filmen er produceret af Dafolo Video for det daværende Hirtshals Kommunes turistråd. Ulf Tophøj står for idé, manus og instruktion. God fornøjelse. Hirtshals ligger nordpå i Vendsyssel. Et godt sted, hvor kysten krummer. Det har folk jo også opdaget rundt omkring. Så derfor kommer de strømmende alle vegne fra, hver dag, året rundt, til Hirtshals. Flere end 500.000 gæster holder ferie her hver år. Men det er et stort landskab, så folk render ikke rundt og falder over hinanden. Nogen bor i byerne, andre vil hellere være lidt udenfor. Og rundt omkring i klitter og plantager ligger campingpladser, hoteller og pensionater og sommerhus, samtidig helt for sig selv. Hans Abildgaard. Ja, velkommen. Tak. Sengen er nok af flere end 17.000. Der er noget for enhver smag og åbent året rundt. Og frisk luft er der overalt, for samtidig står en stiv kugling ind for havet. Havet er ikke langt væk. Det hører med til Hirtshals. Tak for det. Hans, der er det Der er 40 km strand ved Hirtshals, og det er brede og rene strande. De møder hinanden alle sammen her. De fjerne og de nære, de nøgne og de skønne, de hele og de halve og de våde. Det er også den uheldige brætsejler med. Der bliver snakket lidt i krogen og plasket lidt i vandet. Andre trives bedre på det tørre. Og hvis man vil finde et sted helt for sig selv, så er der de her 40 km strand. Her er plads nok. Lyset over Vendsyssel er berømt viden om. Luften vibrerer med en særlig tone, som kommer af lysspejlinger fra havet. Malerne kan lide. Det kan man se på udstillinger ved Hirtshals. Hvis man da ikke hellere vil ud og fiske på Vesterhavet, eller gøre som de indfødte, bevæge sig, spille badminton, svømme.
cykle, sejle, ride. Eller sæt sig ned og læse om det hele i turistforeningens brosyre. Og så kan man da også spørge sig for. På Nørregård bor Martin og Sonja Jensen. De har jo et større. Vi har et rum, der var endnu mere fast end det her, men det kan da bruges det hele. Ja. Det er der i hvert fald. Vi er i hvert fald meget godt tilfreds med det. Det kan I bruges hver eneste blok i det, det er udsprøjte. Og det mener vi altså, det er det rigtige. Hvis bare de får noget kolort og så noget røg, så kan vi nok afholde. De kan komme, tyskerne, de kan komme helt fra blokhus også. Fra sommerhuset deroppe, hen over grøntsager. Det skal de sætte pris på, at de er udsprøjte. Vi er godt fornøjet med resultatet, og vi er også godt fornøjet med vores kunder. Det er meget, meget sjældent, der kommer nogen, der brokker dem, og nogen, de siger også, det er jo simpelthen en foræring, at de går herfra. Hirtshals er ikke en stor by, men den har det hele. Her er gågader med butikker af enhver slags. Her handler de lokale og turisterne. Kernemælken kommer fra det lokale mejeri. Her er solid kost, naturprodukter og lækre fiskespecialiteter. Særlige opskrifter kan eventuelt udleveres. Og man kan jo altid snakke om sager. Midt på blå eller under på? Midt. Midt på, ja. Ja, hvad er det? Und dann ohne Farbe wie in Deutschland. Ja, das können wir auch gerne. Gut. Ved Hirtshal spiser man både internationalt og lokalt. På campingpladserne mødes folk fra mange lande til vældige gilder. Andre sidder på hotellerne og smager på de lokale retter. Hvad med en frisk fang hummer for eksempel? Det er før set i Hirtshals. Men føden fra landet er heller ikke ringen. Skatter. Og æg er ikke bare mad. Det giver kontakt at spise sammen på tværs af sprog og grænser. Bolle op! 1, 2, 3, skål! Åh, det var dejligt! Landskabet ved Hirtshals er formet under de store istider for længe siden. Senere er landet slebet af vind og hav. Og i dag kan man inde bag stranden og klitten finde den gamle kyst fra stenalderhavet, og bagved plantager med kløfter, vandløb og søer. På kryds og tværs af det hele ligger et net af stier, hvor man kan cykle eller færdes til fods. Der er mærkede stier og gode kort. Man kan nemt finde vej. Men skoven kan godt være lidt vild i et hister her. Det er et stort distrikt. Der er ørne på vingerne. De bor i et stort reservat. Og de kender Frank Wenzel og lystrer hans vink. Samtidig går de noget tæt på. Kigger og ned og lavet et lynangreb med en usvigelig sikkerhed, så griber den det her.
Og når vi nu lige har hørt, at ørnen kan tage store fisk på helt op til meter. Der er havørne og kongeørne i reservatet, og mange andre sjældne rovfugle. Sådan er der lidt af hvert mellem himmel og jord ved Hirtshals. Omkring Hirtshals er der spor fra den fjerneste fortid. Der er store huse, herregårde og kirker fra middelalderen, 600-800 år tilbage. Der er landsbyer, der har rødder fra før vikingerne. Og der er et landskab beboet og dyrket af mennesker i årtusinder. Øverst på bakkerne ligger gravhøje fra stenalderen. De er ældre end de store pyramider, og det er spøgerfelt omkring dem. Gamle sagn fortæller om fordums kæmper. Nissen bor her stadig og holder et vågent øje med, at nutidens mandfolk ikke bliver forslatne i det. Men hvad var hemmeligheden bag de svære bedrifter? Hugo på Hirtshals Museum har forsket i sagen. Når de gamle vikinger de drog til havs med deres båder, så skulle de have noget at støfte dem på. Og det var gerne myr, de fik. Men når fiskeren skulle ud og se ryg i åren, så skulle de også have noget at se og styrke dem på. Og så lavede de simpelthen bjæsk. Bjæsk gav jo jer styrkende. Det er noget, der virkelig giver kraft. Og så er bevis på, at det virkelig er stærkt. Og det er noget, der giver kraft. Og så tøs jeg, at du skal have lov til at prøve at være nærmest en slags forsøgsdyr. Det er virkelig stærke sager. Det er for viderekommende. Det skal jeg i hvert fald nok gøre tårer nu. Det kan nok være nødvendigt med noget til at stå imod med. For det har aldrig været let at være mand. Heller ikke i Hirtshals. Kvindfolken derimod har altid haft den lette lod. Det sidder mændene og drøfter på havnen, mens kvinderne sådan slapper af. På havnen kan man også høre de gamles beretninger om fortidens kæmpe fangster. Det var han, de kaldte dørkongen. Han var jo rent specialist i fangsten. Nej, ingenting bliver helt som i gamle dage. Jeg har fire drenge, det er fisker. Så de kører godt nok. Ja, nu slapper det jo lidt af her. Det er begrænset, hvad de kan lave med de restriktioner, de har. Og det er jo ikke det. Hvor han laver, vi bare ved at derfor kunne leve. Jeg har selv haft skibet i mange år. Men det er nede på havnen i Hirtshals, det foregår. Han hedder Lars, og jeg hedder Jens. Hvor er det mere? Vi kommer her fra Hirtshals, ja. Begge to. Vi er brødre, så vi er. For 100 år siden var der slet ikke havn her. Fiskerne trak bådene direkte op på stranden. Senere kom den første mole. Når stormvarslet gik op, søgte bådene land. Men det skete, at fiskerne måtte ud igen med redningsbåden. Mange skibe strandede her, og de blev hurtigt slået til vrag mod den åbne kyst.
De boede mange i de små huse, og samtidig var det svært at skaffe føden til familien. Men de var fiskere og bønder, og de klarede sig. Det er deres børn, der bor her i dag. På mindre end 100 år er Hirtshals blevet til by, og havnen til en af de største fiskerihavne i Danmark. Her kommer bådene ind hele natten, og så bliver der liv på kajen. Nogen vil bo et sted, andre er andet sted. Nej, vi vil helst være her. Det er sådan et idé, vi har. I morgen er auktionshallerne fulde af fisk. Havet er en verden for sig. Den er lukket for mennesker, men på Nordsømuseet i Hirtshals kan man kigge ind i den. De store akvarier fortæller om det sære liv under vandet. Mange væsener, man ellers kun kender fra spisebordet. Fisk og svært pansrede spisemaskiner, der vandrer afsted over havbunden. Bølgerne slår mod kysten og kaster vraggods, muslingeskaller og glatte sten i fine farver op på stranden. Også i januar kan man gå tur her og finde sære ting. Man kan finde rav i små stykker og større, hvis man har held med sig. De kan bruges til smykker. Ravet er forstenet harpiks, og samtidig er der ældgamle insekter indeni. For ravet er 30 millioner år gammelt. Det er fint på stranden om vinteren. Der er langt ud til horisonten i Hirtshals. Men samtidig sker der også noget lige foran næsen af en. Ja, han er sød. Nå, nu er du. Jeg går i ovnen i to år. Igen. Kom op, negl. Begynd at bide negl. Fint. Så er lige af din tætte i høje græs. Hirtshals er et svært fredeligt sted. Politiet optræder mest ved festlige lejligheder, som når dronningen besøger byen. Det gør hun af og til. I dag sammen med statsministeren. Hirtshals er netop blevet kåret som årets by. Nogle af os har netop sidst frokost sammen, og jeg kan forsikre om, at borgmesteren har ikke forbigået denne omstændighed i tavshed. Men det siger jo noget om denne kommunes udfarende kraft og initiativ. Hirtshals ligger ved havet, og byen lever af havet. Fra havnen er der kontakt med Nordatlanten, med Færøerne, Island og Grønland, foruden Storbritannien og Norge. Havnen er byens lunger. Det er på havnen, man trækker vejret. Og samtidig holder det, for det er ikke nogen let kyst. Dem, der sejler ud, er ventet hjemme. Det sker de længe borte. De ser på havet og tænker på det, der er bag horisonten.
De tænker på fjerne steder. Hirtshals er lige i nærheden.